Ideen til virksomheden den opstod egentlig ved, at vi ser, at flere og flere unge i dag de bruger de sociale medier og laver videoer af hvad som helst. Og jeg har også selv været ude på en rejse, hvor jeg lavede user-generated content for et rejseselskab. Vi undersøgte markedet og fandt jo ud af, at det var ret stort med troværdigt autentisk content, lavet af almindelige brugere derovre. Og så dykkede vi ned i teorien og fandt faktisk et hul i markedet inden for UGC, som vi så valgte at arbejde videre med. Mit navn det er Louise, og jeg er medstifter af Ansu Agency. Ansu Agency er et UGC-bureau. Vi er mellemledet mellem creators og virksomheder, hvor det er, at vi skaber autentisk og relaterbart indhold til de virksomheder, som har brug for det. UGC det er user-generated content, der er lavet af almindelige mennesker, så det vil sige, at det er mere troværdigt og autentisk. Jeg hedder Malene, og jeg er medstifter af Ansu Agency. Udfordringen, vi løser, det er egentlig for virksomheder, der har brug for at få deres virksomhed til det næste niveau og yderligere skalere det. Så kan vi levere autentisk og troværdigt content til dem. Det er med til at skabe en stærkere relation mellem kunden og virksomheden, frem for den almindelige og traditionelle reklame- og influencer-kampagner. Ansu Agency vandt legalt, fordi de var dem, der præsenterede den bedste case. De præsenterede et forarbejde, som var bedre end de andre konkurrenter. Og de viste også en løsning, som alle dommerne tror på. Jeg synes, det adskiller sig fra andre markedsføringsidéer, som der er, at jeg har set tidligere i det her med, at man bygger bro mellem mennesker, som der er, at der elsker at lave content og videoer, og så det her med at kunne servicere det ud til virksomhederne, hvor det er, at man får noget markedsføring via de her videoer, som der er, at der har en høj troværdighed. Og det tror jeg faktisk på, at det kan have en stærk effekt. De kan tage indhold, der i forvejen er skabt for markedet. Det vil sige, hvis der er nogen, der nu har lavet en video omkring et eller andet produkt, så kan de samle de videoer op og henvende sig bagefter, og det synes jeg, det er meget spændende. Den her pris den gør en kæmpe forskel for os. Den giver os muligheden for at udvikle vores platform, som skaber forbindelsen mellem virksomheder og creators, men også skalere vores virksomhed og samtidig også få et kontor, hvor vi kan mødes med vores kunder. Derudover så skal vi også bruge en del penge på noget markedsføring. Det er både til creators og til virksomheder. Vi forestiller os egentlig et marked, hvor brands og kunder de har ægte dialoger, og det er det, vi bygger med Ansu Agency.